Hvad så, og velkommen tilbage til Cloud Networks. I dag der vil jeg annoncere, at vores juleopdatering af serveren er endelig færdig. Der er kommet et par nye ting. Der er ikke så mange nye ting på serveren, I kan agere med, men serveren er godt pyntet op, og der er vores nye julekalender herinde, og I har mulighed for at skaffe nogle vilde items og sådan noget. Så jeg vil lige prøve at lave en lille video, hvor jeg vil vise jer, hvordan det fungerer, og vise jer lidt af serveren herinde. Der er lige nu, hvor jeg optager den video, der kun pynter op i C og D, men mine byggere kommer på senere og pynter resten op, har jeg skrevet med dem om. Så jeg har selv pyntet det her, så jeg er meget stolt over, at jeg er så shit til at bygge det hele, det halve nok. Så giv nu videoen et like for julepynten, please. Jeg har knap nok pyntet mit rigtige studie op herinde. Det kan være, at jeg laver en lille video senere, hvor jeg viser, hvor ringe det er pyntet op. Like videoen for det. Men som I kan se her, så er der blevet sat et lille juletræ op her med en lille julekalender herinde, og den er herude, den er en enchantment table, så hvis I slår på den, så kan I se nogle informationer om, hvad I kan få herinde, og I kan få, altså der er nogle rimelig shit ting herinde, selvfølgelig I kan få, men I kan også få nogle ret fede ting, så I kan få for eksempel Never Seen Snow, som har Efficiency 10 og Unbreaking 10 og Fortune 2, det er, det er dog en trappickaxe, den bedste I kan få, den nok altid julegave, den er Mending. Og der er også en klippeklinger herovre, og Axe of Good Fortune, så der er en fortune-økse, den er vist en af de eneste, der er herinde, af den slags. Og der er, men jeg tror, der er mange, der vil prøve at gå efter den her, med Fortune 3, Efficiency 5 og Mending 1. Mending er utrolig fedt, for så kommer det ikke til at gå i stykkerne i mine blogs og sådan noget, det er ret nice. Udmærket, så det er vist de eneste to tools med Mending på serveren i PT, så det kunne være meget sjovt, selvom der er nogen, der får dem. Og dem skaffer I selvfølgelig herover i casinoet, hvor I kan få en juleklændernøgle. Den er gratis, I kan få den en gang om dagen. Jeg tror, hvis jeg har taget min i dag, det har jeg. Så det er jo super. Så det er der, den ligger. Udmærket, så vi har pyntet op til jul herinde, og det er blevet rigtig fedt. Og hvis I har en item i jeres inventory, nu vil jeg tage den her item. Lige nu der kan I vist nok godt give jer selv gaver. Det skal jeg lige have fikset. Men det passer måske meget godt, fordi så kan jeg lige prøve at give mig selv den her gave, så jeg kan se, hvordan det ser ud. Så hvis jeg skriver skråstreg gave, og så ligesom skriver et navn, og så kan I give hinanden gave. Nu har jeg givet mig selv den her gave. Jeg kommer lige til at fikse, så I ikke kan give jer selv gaver. Men I kan simpelthen give hinanden gaver ind på serveren, så hvis I har noget inventory, eller der nogen online, så kan I give nye spillere gaver, og sådan noget afhængig af, hvad det er. Nye spillere kan I give nogle ironing guns til at komme godt i gang med, og sådan noget. Det er der tilting med det. Så det vil hjælpe jer en del herinde. Det kan I kun gøre i løbet af julen, og det er rigtig fedt. Og så vil jeg lave sådan en counter, der tæller op, hvor mange gaver jeg har fået inden på skorstræk mig og sådan noget. Det er meget sjovt. Ganske udmærket. Så det er vores oppytning herinde til julen. Vi kommer til at køre vores juletema herinde på serveren indtil den 26. december. Så hæng godt på. I kan faktisk også få julegaver her indtil den 26. Jeg ved godt, der står den 24. her, men det er godt nok indtil den 26. Og så når I kommer ind, så har vi også sat priserne ned på Sapphire Keys, Sapphire Keys, Opal Keys og Spherix Keys, Keys og Crystal Keys. Så, og Vax Keys har vi også sat prisen lidt ned på, så hvis I er til Keys, så er det da rigtig fedt. Kom ind og skaffe det der. Så har vi sat tiden på serveren til at være formiddag-ish, i stedet for klokken plejer at være 12 herinde altid. Men vi har sat tiden til klokken 6 om morgenen, og det så får lidt mere dunkel belysning herinde, så det bliver sådan lidt mere moody. I kan se, der er lidt mere mørkt nogle steder og sådan noget, lidt mere skygge og sådan noget. Jeg kan lige prøve at gå herop og vise jer det. Se. Sådan dejligt daggry herover, så det var det, der var tiltænkt med det. Så så vi kører det her tema indtil den 26. december, og vi regner med at pille flere juleting på serveren i løbet af december, så vi kommer til at lave events hele december herinde med diverse juleting og sådan noget. Hold jer opdateret på vores Discord-server. Hvis I vil join vores Discord-server, skal I fra nu af blot skrive discord.gg/ambifox, og så kommer I ind på vores Discord-server. Så vi er blevet Discord tier 3 derinde, så I kan prøve at join vores Discord-server og holde øje med, hvad der sker herinde på serveren. Og hvad der sker med Sporka og Eka og Bloxnet, vores tre server, Sporka og Eka kommer. Vi regner med, at Sporka, vores Open Prison server, åbner i løbet af julen, så hvis I vil holde jer opdateret på det, så kan I tjekke vores Discord server derinde, og der vil vi lave opdateringer og billeder og diverse ting og sager med, hvad der sker inde på Sporka. Så hvis I vil holde jer opdateret, så er det stedet, hvor I kan det.
ellers så håber jeg, at vi ses her på Cloud Networks. Det bliver rigtig fedt her i løbet af julen, og vi kommer til at lave en masse events og sådan noget herinde. Jeg har snakket med min team om de events, vi kommer til at køre herinde, og det bliver sjove events, og BP-events, og mini-events, og sådan nogle sjove ting. Så hold jer godt op til tid herinde, og så vil vi i løbet af hele december måned, hold nu godt fast, hele december måned, der vil vi lave gratis skifter-event hver dag kl. 20. Så hver evig eneste dag kl. 20 om aftenen, der vil der være gratis skifter-event herinde på serveren. Det er altså det der event for folk, alle folk får keys. Så join serveren her til kl. 20 i løbet af december. Og så ses vi selvfølgelig på Cloud Networks. Jeg hedder AnvyFox, og vi ses alle sammen. Tusind tak for det smukke video. Og husk at give den her video et like og en kommentar. Subscribe, hvis ikke allerede har gjort det. Hej folkens.